så skal jeg tegne reaktionsskemaet op for acetyl-salicylsyre. Og først så tegner vi salicylsyren. Forkortet SS. Ja, og den går så i forbindelse med etagsyre anhydrid, som forkortes ISA. Og det, der kommer ud af det, er så acetylsalicylsyre. Ja. Yes. Og ja, det forkortes så ASS. Ja, og så kommer der også et andet produkt ud af det, som er CH3, C, WO, O, H. Ja, og når vi så har afskrevet den her, så først så skal vi have fundet stofmængden for salicylsyren, som bliver forkortet SS. Og ved at finde den, så bruger man stofmængdeberegning, som hedder M og stor M. Ja. Og vi har fundet molarmassen, har vi fundet ved at finde ud fra molekyleformen på den her, som er 138,18. Som er 138,18, og det ser vi uddannet med 4 gram. Fordi det har vi fået opgivet i papirerne. Og det bliver så lige med 0,02 8. 8 5 9 9. 9 Ikke 5. Fint. 9 Ja. 5. Nej. Der er ikke mere? Nej. Okay, jeg synes bare, jeg har skrevet det. Og når vi så har fundet stofmængden for salicylsyre, så skal vi finde stofmængden for etagsyre anhydrid, som vi forkortet ISA. Og vi har fået opgivet, at M det er 6 gram, og vores molarmasse den er 102. 102,09. 09. Og der fik vi resultatet 0, 0. 5. 5, 8. 8. Var det det? 7. 7. 7. Ja. Og når vi så har fundet de her beregninger, så skal vi finde M af ASS. Er det N af ASS? N af ASS, men den der reagerer i 1 til 1 med N af SS. Så den er 0,0289. Og så skal vi finde M af ASS, acetylsalicylsyren, og den er så lige med N af ASS ganget med M af ASS. Og det er lige med 0,0289 ganget med 180
16. 16. Nej. Og det er så lige med. Nej. Er det ikke 16? Nej. 154. 154. Nej, altså 180, molarmassen. Det er molarmassen. 154. Altså kommer 154. Okay. Ja, sådan der. Og det er så lige med 5,21. 5,21. 7,3. 7, 3, 9,3. 9, 3, 8,21. 8, 2, 1. Okay, og det her det er så det, vi får, som er den teoretiske. Nej, det passer ikke. Jo, det passer. Det er den teoretiske. Og så visker vi lige lidt. Er det i orden? Fordi nu skal jeg nemlig finde udbyttet. Sådan der. Og ved at finde udbyttet, så skal man sige, hvad hedder det hedder den teoretiske, og så hedder det noget andet også. Faktisk. Det faktiske. Okay, og det har vi fået op til 2,28. Og det dividerer vi med det, som vi fik. 2, 9, 7, 3, 9, 3, 8, 7, 1. Og det får vi så til, og det skal vi så gange med 100. Så bliver lige med 43,7%. Og det var det